Man er lavt hængende norske skyer, kører vi nordpå. Omkring os er grønne caféer fyldt med livlig fuglesnak. Flygtige sommerfølelser, som man ellers mest finder i sine minder. Når vi tror, det er slut, er det ikke. Solen ombestemmer sig ved horisontlinjen, og den sidste lys var ved. Man holder øje med de små eventyrlige mennesker, mens øjeblikket fryses.